Hej første C. Jeg vil gennemgå lidt om objektsprædikat og adverbialled, og det bliver på en lidt anderledes måde, end I er vant til, men så håber jeg, at vi kan spare lidt tid i undervisningen her på fredag. Så jeg starter lige med at fortælle jer lidt om, hvad et prædikat overhovedet er. Vi har jo arbejdet med det før, men et prædikat, det er jo altså noget, der ligesom siger noget om et andet ord. Det lægger sig til det her ord og beskriver det. Og vi har jo allerede arbejdet med det i forhold til subjektsprædikater, der lægger sig til sætningens subjekt. Og et eksempel herpå er jo den her, Peter er en dygtig elev, hvor verballeddet er Peter er subjektet, og en dygtig elev siger noget om Peter. Altså Peter er lige en dygtig elev. Men når vi nu kommer til de her objektsprædikater, så er det faktisk det samme, der gør sig gældende. De lægger sig bare ikke til subjekter, men til objekter. Her er jo også navnet. De beskriver eller siger noget om de her objekter. Og hvad er et objektsprædikat så for noget? Som sagt, det lægger sig til sætningens objekt. Det vil altså sige, at det kræver et objekt i sætningen, for at man overhovedet kan tale om de her objektsprædikater, for at man overhovedet kan undersøge, om der er sådan et i en sætning. Objektsprædikatet, det er også forbundet med verbet i sætningen, og der kan derfor ikke både være et subjektsprædikat og et objektsprædikat i den samme sætning, men det siger jo også sig selv, i og med at vi har de her være, hedde, blive, kalde, synes og anses for. Hvis vi har et af de verber, så har vi jo subjektsprædikat og ikke objektsprædikat. Godt, og et eksempel på et objektsprædikat i en sætning kunne jo være det her rent. Vi vasker tøjet rent, hvor vi har objektet tøjet og objektsprædikatet, der siger noget om tøjet rent. Her der uddyber ordet rent tøjets, tilstand. Objektsprædikatet markeres med en trekant med en ring om, og jeg har prøvet at illustrere det her nedenfor. Og flere eksempler. Det første. Kald mig bare en idiot. I sætningen her, der er en idiot objektsprædikatet, det siger noget om mig. Der er objekt i den her sætning, altså mig er lige en idiot. Og den næste sætning, de graver tunnelen dybere. Her der uddyber dybere tunnelens tilstand. Tunnelen er lige dybere. Han maler huset gult. Her siger Google altså noget om huset. Huset er lige gult. Og det var det om objektsprædikaterne, og det skal også lige siges, at de forekommer relativt sjældent. Det næste, vi skal arbejde med, det er de her adverbialled, og dem har vi jo allerede arbejdet lidt med. Nu siger jeg adverbialled. Jeres bog kalder det her for adverbial, så det skal I også gøre. Det er også de muligheder, I har til eksamen. Men jeg synes, det er lettere i forhold til det her syntaktisk analyse at tale om adverbialled, ligesom vi har andre led i sætningen. Men nu ved I, at adverbial og adverbialled er det samme, og jeg kommer nogle gange til at sige adverbialled. Men altså det her adverbialled eller adverbial og adverbier som ordklasse, de er ret tæt forbundet. Adverbier som ordklasse, det beskriver tid, sted, mådegrad, årsag med mere. Det er alle de her små ord, som vi ikke rigtig kan kategorisere andre steder, som jeg også nogle gange har sagt, man kan kalde rodekassen. Og det samme gælder egentlig lidt for adverbialledene i en sætning. De betegner ofte tid, sted, mådegrad, årsag, og i forlængelse heraf har jeg lige listet nogle flere, som vi også nogle gange har talt om det her med især grad, og også det her med nægtelse, altså ikke næppe. Og det er jo tit de her små ord. Nu, tit, aldrig, stadig, her, sådan, lidt, altså. Der er mange af de der små ord, som hører under den her gruppe, og under de her led. Og adverbialerne, de består også ofte af et adverbium, af en gruppe af ord, som ofte er den her præpositionsforbindelse, jeg vender tilbage til lige om lidt, eller af en hel sætning. Og der er også et eksempel her for jeres bog. Hvis der er tid, snupper vi en kop kaffe. Der er det altså hele sætningen, hvis der er tid, der er vores adverbialled. Og jeg vil lige komme med nogle konkrete eksempler. Det kunne for eksempel se sådan her ud. I morgen tager vi en tur på landet. Her har vi adverbialledene i morgen og på landet, som udtrykker tid og sted. Men der er i princippet en grænse for, hvor mange adverbialled der kan være i en sætning.
måske en lidt tung sætning, men nu bor hun med sine 2 katte i en nedslidt villa temmelig langt fra stationen. Altså, vi har både nu og med sine 2 katte og en nedslidt villa temmelig langt fra stationen. 4 adverbialled i den her sætning. Og I kan jo selv prøve at indsætte andre i en model som den her herunder. Nu hopper jeg i vandet med min badering. Prøv at bytte nogle af de her led ud med nogle andre. Og til sidst, husk de her præpositioner. Det er vigtigt, at I husker, at de her præpositioner og deres styrelse skal markeres som et adverbialled i en syntaktisk analyse. Og i den her konkrete sætning, jeg giver blomsterne til dig, der kunne man jo godt fristes til at tro, at til dig er vores indirekte objekt, altså hvem giver jeg blomsterne til, jeg giver dem til dig. Men når vi har den her præposition, så er det altså et adverbialled. Og ja, som sagt, det er ikke et indirekte objekt, men et adverbialled, hver gang vi har en præposition. Og som sagt, hold øje med de her præpositioner, og jeg har listet nogle af dem her nedenfor, sådan så I kan øve lidt på dem og holde øje med dem i sætninger. Og ja, jeg har fået at vide, at de her vodcasts må vare omkring 5 minutter, og nu har den varet 6 minutter og 15 sekunder. Så tak for nu, og tak for jeres tid, og vi ses på fredag til undervisning. Hej.